Rasmus Kahlen fra boybandet Triple B er gået solo. Mit ego er simpelthen blevet for stort, erklærer Rasmus i en pressemeddelelse. De to øvrige medlemmer fra Triple B er i chok. De forstår ikke Kahlens fascination af et smartere liv i DR-byen. Rasmus synger om bruddet i en helt ny single, en FTP's bekendelse. Det bornholmske boyband Triple B det er gået i opløsning, da frontfiguren Rasmus har valgt at cutte sin karriere fra Klippeøen. Han dropper sol over gudhjemmaderne for at tage til København for at fokusere på sin solokarriere. Nu skal vi til at høre hans allerførste udspil af en single, en FTP'ers bekendelser. Tjek det ud. Efter jeg er kommet til DR-byen, så siger folk til mig. Nej, du er bare blevet så smart, efter du flyttede derover, ikke? Det passer sgu ikke. Jeg har altid været smart. Men nu skal det handle om dengang jeg var her på øen. Det var sgu ikke altid en solstråle historie, jeg har lavet så meget lort. Ah, så slemt kan det ikke være, Kahlen. Prøv lige fortælle om dengang, du kom over første gang. Jeg husker første gang, jeg kom her til øen. Det må have været cirka 4 år siden. Jeg skulle egentlig bare over og kigge. Men så slog det klik. De sad 3, men jeg følte mig skarp. Det var Erik Indskafte og Tarp. De ville have min krop, og jeg sagde top. Men nu ser jeg stop, for jeg smadrede den bil og cruisede rundt på øen de første 1000 mil. Jeg har fucket hvidbalancen op, ja, yeah, og glemt at trykke optage knappen nedad. Det er jeg ked af. Og jeg har kørt alt for stærkt og kastet op til julefrokost hele berserk. Og taget pis på den måde, I snakker. Men I var super tolerante, og jeg takker. Oh yeah, jeg takker, jeg takker af. At være i huset her har været så nice. I burde sgu alle sammen vinde en prize. Har fået venner her, der holder for altid. Især en super sød pige, der ikke er hvid. Men Mr. Tarp, du har sgu betydet alt. Du har været fiskenettet for mig, når det gjaldt. Og sørget for, at niveauet ikke faldt. Så kommer til at savne mig, så husk, at jeg har smadret den bil. Og cruiset rundt på øen de første 1000 mil. Jeg har fucket hvidbalancen op, ja, yeah. Og glemt at trykke optageknappen nedad. Det er jeg ked af. Og jeg har kørt alt for stærkt og kastet op til julefrokost hele berserk. Og taget bis på den måde, I snakker. Men I var super tolerante, og jeg takker. Og ja, jeg takker. Mange har spurgt, er det ikke værre end at dø? At være FTB'er på en lille ø. Men så har jeg fortalt om alt, I har lært mig. Og om at Erik meget sjældent sagde nej. Så det skulle ikke for at spille smart. Åh, lidt ært. At jeg tager over til det af byen snart. Ja, helt sikkert. Og hvis mindet om mig ikke er så rart. Ja, så er det sgu nok fordi, at jeg smadrede den bil. Og cruisede rundt på øen de første 1000 mil. Jeg har fucket balancen op, ja, yeah. Og glemt at trykke optageknappen nedad. Det er jeg ked af. Jeg har kørt alt for stærkt og kastet op til julefrokost helt berserk. Og taget pis på den måde, I snakker. Men I var super tolerante, og jeg takker. Og ja, jeg takker. Og jeg har drukket mig stiv med Sjælland og med Anders. Hvad er det for et liv? Jeg har været pinlig med Peter. Kørt fast i sneen, fuck, jeg fattede ikke en meter. Det er det, der skete, og jeg smutter snart. Men jeg er ikke forkendt til det her sted, det er klart. I har været lidt som en familie. Og været her mega søde som vanilje. Hov, det var ikke med vilje.